Så vi går lige og du er klar? Godt. Kan du ikke udfylde Nej, jeg vil godt høre lidt om nogle typer, virkemåde, så se noget andet. Faktisk ret lidt rundt, så jeg tror egentlig, det er sådan, at du må fejle. Og så skal vi lige se sådan en nyere kropsdelsregulering. Okay. Ja, jeg kan godt tænke mig, at du viser lidt på Atali, hvor du har sådan hovedvægten ikke så meget på, at du beskriver farlighed, og men mere med at få logik ind i at få brugt Atali til at få ført videre til noget teknik, så det bliver langt til del af teknik. Jeg tænker, at hvis man skal starte med det vide, så er der i hvert fald noget asymmetri at lave, hvor jeg ikke har teknik på flytning, fordi så ødelægger en god position. Så er du interesseret i at se sådan noget? Du viser... Ja. Og så viser jeg på banen. Eller det bare? Ja, viser du som en del af noget forsvar. Nogle af jer kommer til at lave en opklaring. Men så vil vi dreje rundt. Simulerer slag. Er begyndt på den position. Der får man sådan en, kan man også komme lidt ud af. Men bare lige at blande med halsen. Nej! Ja. Begreberne senocen, tagnocen, gonocen. Klar dem. Ja. Det er jo en teoretisering om, hvornår i angrebet, at man indfører. Senocen, det er jo, hvis du for eksempel simulerer at lave en kniv oppe, der kommer jeg frem, inden han når at begynde at få Skræmsen, det er når angrebet er på vejs, så laver vi lige og gonocen, det er når han egentlig får over at køre angrebet færdig, og så når angrebet er i slutningen, er det så der indfører teknikken for det. Det er bare, man ser højt ud. Ja.
hvordan du har til 3 typer. Jo. Jeg er lidt spist med. Vi skulle ikke beslutte på ham før. Det er samme. Jeg vil ikke sige det først. Ja, det er Du vælger en kastegruppe, og så kaster du derfra. det er Princippet i opkast, hvad er det, der får prøv lige så langt ud i træet og for at se at komme fremad. Og så går jeg egentlig ned og blokerer ned og kommer op ligesom på rundt den her. og henover. Andre ting, der skal til for kastepunkter, før du sætter den op. Ja. Hopkast, hvor det ene er ud i forskellige retninger. Altså hvor din uge kommer i forskellige retninger. Som udgangspunkt har træk skub til siden et eller andet, så det ikke bare er at skubbe noget andet. Så lad os se.
tak. Vi vil gerne se spiller. Nej, det er ikke det. Jeg går tage det ud nu. Tak. Ja. Tak, Carsten. Undskyld, jeg kan ikke høre det tungt. Undskyld. Tæt på.
Det er en lang. Der er jo løftning i ryggen, som du vil lave. Det kommer du roligt eller virkelig tilbage. Så der er det Jesper, ikke? Og det er Jesper, ikke? Og lige er det med det der. Skub. Skub? Ja. Ja, tak. Forsvar mod spark og tramp. Det var fint. Var det meget roligt? En ting. Jo,